og velkommen her i Kærestrups værksted. Vi har nu været i gang i små 20 år, og vi har rigtig mange, som har efterspurgt lidt tips og lidt idéer, og hvordan man nemt kan arbejde med ægte chokolade. For det behøver ikke at være en videnskab overhovedet, og det behøver slet ikke være dyrt. Man behøver ikke investere en formue i dyre kurser og i dyrt udstyr. Man kan faktisk sagtens klare sig med det, man har derhjemme. En gryde med lidt varmt vand til et vandbad. En skål, der passer til. Hårtørre, alternativ en varmestue. Stagetermometer på køkkenet. En gammel gaffel, der lige bliver bukket. Selvfølgelig noget mørk chokolade. Og så kan det være rart med nogle engangshandsker. Og så er man faktisk i gang. Tak for at du kiggede med på første afsnit.